Hvad sker der jo? Dag, John. Hvad må du ønsker dig i julegave i år, John? En gave? Ja, men hvilken gave, John? Jeg skal sige det der med Hvad fanden? 90'er jule. Kom. En pakke, den skal være pakket ind, John, vi har ikke hele, det er en reklamespot, og du skal sige det, der står i manuskriptet. Hvad ønsker du dig så i julegave, John, i år 2023, John? Buzz Lightyear. Nej, John, vi havde aftalt, du skal sige 90'er juleshow, hvor vi skal optræde med Uffe Holm. Og så er det en sjov idé at sige, at det var det, du ønskede dig i julegave, ikke, John? Jamen, nu har du lige sagt det jo. Ja, hvorfor skal vi sige det igen? Det var for at gøre det lidt interessant og dynamisk, at lave en dialog, John. Ja, hvordan synes du, det går lige nu? Ja, men jeg siger bare, John... Du har ødelagt det. Jamen, du kan bare sige, at du ønsker dig at komme ind til 90'er juleshowet, John. Ja, det gør John. Hvorfor skal John købe billetter til sig selv og se sig selv, Ja, det er da helt skørt. Det var fordi, det var Thomas Wivels idé, at vi skulle sige, at vi ønskede os en julegave. Ja, så prøv at bede Uffe Holm om en idé. Hvad siger han? Han stemmer garanteret på Buzz Lightyear. Jeg ved ikke, hvad Uffe siger, John. Så kan du spørge ham, ikke? Når vi laver show sammen med Thomas Wivel og Uffe Holm og John og Ove. Fordi nu overtager John lige, og John er sød også. Og man kan få gaver af John. Ja, til 90'er juleshow. Ja.